Vi er på. Så er der skoafbrænding. Nå, vent lidt. Ej. Nej, kom tilbage. Kom tilbage for helvede. Ej. Det er dejligt. Ja. Du er fagkølet. Du står kølet, og så skal vi... Nej, det er fint. Prøv at sige noget. Sindssygt, hvor er de grimme, mand. Nej. Det er vi på alt jorden. 380 folk. Ja, der er galt. De holder sig sammen, ikke? De nægter at give op. De giver ikke op. Det er i hvert fald lidt svedigt i kanten nu. Hvornår tror du, de går ned? Det ved jeg ikke. Det er ikke som om, de overgiver sig lige med det samme. Ja, hvor sindssygt, hvor er de grimme. Ja, de er grimme. Der var sweet. Nej. Der har ikke gjort det bedste køb for Tino der. Ah. Det er med tårer i øjnene, ikke? Jo, det er med en vis vemodighed, vi søsætter dem. Har du godt honør? Jeg har godt honør om det hele. Det er totalt interbegravelse, det her. De når sgu ikke at gå ned, de gør ikke? De overgiver sig ikke. Og den der ene er ved at overgive sig nu, er den ikke? Hvad? Jeg tror jeg sgu ikke. Der er stadig ild i lorten, mand. Den er så herovre.